Lancret nåede faktisk at male mere end 700 billeder i sin levetid. Der er nogen, der synes, han maler på en lidt tør måde, men det hænger måske sammen med, at han først har uddannet kobberstikker. I det her billede er det lidt svært at se, hvordan han har brugt oliefarven, og det hænger sammen med, at der er en hel masse optørringsrevner, som man kan se her flere steder i billedet. På det her tidspunkt fandtes der ikke færdige tubefarver. Man fremstillede selv sin maling i atelierne, og så opbevarede man den i svineblære. Vi ved, at Lancret nogle gange malede med valnødolie i stedet for med linolie, som var det mest almindelige. Og valnødolie har nogle andre tørringsegenskaber end linolie, og det har nok været årsagen til de her krakelyrer i billedet. Den blå herover til venstre, som nu er blevet lidt grønlig på grund af den mørke fernis, det er sandsynligvis den, der hedder preussisk blå. Det var en farve, der var blevet opfundet i begyndelsen af 1700-tallet. Men den blev hurtigt meget populær hos malerne, fordi den havde en stor farvekraft, og den var noget billigere i brug end de mere traditionelle blå, som tit kunne være temmelig kostbare. En anden maler fra Frankrig, som er lidt senere end Lancret, er Perron, som helt sikkert også har brugt preussisk blå. For eksempel i sit maleri af Sokrates død.